Godt. Den her foretagende, det er det, vi kalder 50 years of love. Det er, vi har simpelthen fulde venner og bekendte hjælp samlet marshaller sammen fra 65 til 1900 til 1980. Det er egentlig kommet af, at Søren og jeg har i min våbenkælder haft utrolig mange marshaller nede og hørt på og tænkt over, at en god marshal egentlig lyder helt fantastisk, men folk faktisk selv har hørt, at de siger, at det er det marshal, de har faktisk aldrig hørt en rigtig sund marshal i virkeligheden. Endnu værre er det, at folk begynder at snakke om, at de har en dag. Så er det begynder at stille. Der har været, at vi har været til vintage shows, og alle sammen tænker over, at hver gang vi kommer tilbage, tænker, at det er fandme ærgerligt, at der nogle gange i hvert fald lige så meget i år, er det også, der har det med, står fedt for stærkt, man kan ikke høre. Så det er værd, at hun har også introduceret i år, men så er hun nødvendig at stå til dig. Så nu er det. Man skal jo altid sådan lige lave sådan en ansvarsfraskrivelse. Og det er meget vigtigt for os at sige, at vi er her altså ikke for os selv noget, og vi er her ikke for, fordi vi vil promovere nogen eller noget. Vi sælger ikke varer, der er intet af det her, der er salg. Og vi sælger heller ikke tjenestydelser, og hvad er det, som han gør i Mørksmarkedet. Det må vi er heller ikke sponsoreret af Marshall. Og vi er stadig ikke sponsoreret af Marshall, selvom faktisk har været Marshall med en hende, siger vi super glade. Og så var det kunne jeg desværre, ja, så svært så kælder om, ikke sagde jeg prøve. Nå. Okay. Vi tager udviklingspunkt i 65, fordi der blev Marshall holdt 50 års jubilæum sidste år. Der blev lavet Mark Marshall siden 62. Men der var det meget på ordrebasis, og blev kun forhandlet igennem musik, bestemte musikforretninger. Grunden til, at Marshall overhovedet begyndte at lave forstærker, han var tromslærer og havde musikforretninger, det var, at amerikanske varer var utroligt dyre i England på det tidspunkt. Og det er Hitlers skyld. England kom ud af 2. verdenskrig, fuldstændig sønderbumpet, og faktisk grund til alle vores hænder på 60'erne, så nogle ture skiver af, det var ikke helt blandt på 100'erne. Det kan man læse, det stiger. Det er faktisk den laveste generation siden den industrielle revolution. Så alting koster, og stadigvæk den aften er enormt meget tung. Så de besluttede sig for at kopiere den amerikanske tærne. De fælde Rigsmænd, det er en FA, som er altså 6A, som er den der med 4 tiger. Men selvfølgelig med engelske komponenter, så derfor kom den til at lyde op. Den håndbygget i nærmest, og den vi har set billeder af, er meget som... Vi har aldrig set en hjemme i 65, tror jeg. De ser altså ret skræmmet ud. Men i 65 får de en distribution med firmaet, der hedder Morris, og de er flyttet i en ordentlig fabrik. De marcher, han kunne glæde. Så måske skulle I have det. Raven, det er også fordi, at det er ham, der er muligvis Hollywood, men det er jo Jim, der havde penge, så derfor var det ham, der kom til at bestemme. Og så var det ham, der ligesom bestemte det. Sud! Absolut. Og den anden grund er, at der begynder de at se ud, som man kender det. Det vil sige med sort tolæns. Og så er det, nu så det original, Jakob. Hvor er det? Er det original på din her? Ja, det heller ikke. Men det er tæt på. Ja, den her skulle have haft sådan et guld, der skete på sorte bogstaver. Ja. Fint endelig. Men der var man endelig begyndt at få alvor have en funktion. Før var de faktisk blevet bygget rundt omkring i stuerne hos dem, der egentlig byggede. I 65, og det er egentlig ret mærkeligt, fordi Marshall havde faktisk leveret forstærker pænt en tid før. Jeg har synet lidt på, at der kunne blive en genial lille skrue op. Men i 65 begynder for alvor at være gammel hus i England. Og folk var trætte, mange var trætte af det der, det er en vinkel for voksenskaber. Og Hank Martin og hvad har. Så der var altså sådan set kun én, der fandt sig at bygge på at skulle op, og det var jeg klart. Det standard Marshall setup, som man købte dengang, det var en 45 tom
og 4 tonne kan man så der starter det så. Det var set det eneste fælles. Det er så set det eneste fælles. Og vi har så nedbragt i halvandet år, som vi først demonstrerer på sin lidt stål. Men det er jo
meget døvel. En røgstrand, der bruger nogle snakke røger mere, vi er for meget døvel, og de kan også brænde af, og røger kan brænde af. Så de går væk fra det, og nu skal vi simpelthen have en værtsrum her. For den her har de aldrig nogensinde hørt. Og hvis den siger bum, så sidder man med en lejr, og hvis ingen har brændt, og det er nemlig. I løbet af 66 begyndte de at eksperimentere med en sådan dobbelt
Jeg har sendt 45 op med til mine to udgangstrafbord. Det var være klar, når de brændte af, og det var være lort, indtil man kom frem til at lave nogenlunde ord. Alt er ikke helt enige. Men man kom til sidst frem til noget, der virkede. Og i 66... I 66, der kom der sådan en her. Det her, det er en JTN 45. Stadigvæk, det står der. Men den er dobbelt op. Så det er en JTN 45 100. Så det er en 100 watt forstærker. Ja. Og det er sådan, som du udvåster at sige. Så er det en 45, så må man bare sætte to udgangsstraf mere i, for lige at gøre højere. Og når det hjælper, er helvede store udgangsstraf, og det er nok den tungeste, vi har. Nej, det er ikke den her. Det er nok den tungeste. Og den her forstærker, den som, når man nu giver et klap på skolen, det er en walk cream. Så den der... Men i starten er cream. I starten er cream. Kan vi give den gas? Lad os lige se, hvordan den siger, hvis den siger. Jeg er på 28.
tager vi lige en rødfugle her. Den er faktisk originalrød. Den er ikke for tyndt, den er faktisk for opstået. Men lad os lige benytte dig til lige at tage noget andet. Som I kan se, har vi pænt mange kabinetter. De fleste, den stak der, er 69. Og her har vi så en lille et, som en eller anden demændigt heavy rock har malet sort med spray. Og ejermanden skrækker jo op der, at de mærker nok, så har simpelthen krattet det sorte af med en tandbørste, og det ikke hvad, og næsten fået det af i samme form. Så nogle gange så er det simpelthen det meste af det her, alt det her, det kommer faktisk fra Danmark, fra Danmark. Men en forskel, som vi ikke rigtig kommer til at dække, det er, og alvor, det er, hvor stor en forskel vi gør med højtid. Den vi kører her, hvor vi har et kabinet, og et kabinet med Greenbacks. Det blev man så ikke. Greenbacks. Det fik man ikke en skide klogere af. Dem, I har hørt her, det er dem, der hedder Gatoni M25. 25 watt, lead speed. I det kabinet ved siden af sidder den, der hedder Gatoni K30, også lead. Og det er base-stationen, du godt kan lide. Base-stationen, 55. Og det kommer vi nok også til at høre den slag der, og det lyder faktisk meget. Ja, de er faktisk, og så har vi lige bundet, så det går ikke så. Ja. Jimmy, han splittede forstærker hans røret ind, så klapsen blev faktisk lidt mere spændt på den der, indtil den var fra hinanden. Og han skifter først til 34-20. Men Jimmy, han... Det er stadig kun til 66, tror jeg, vi lige hørte. Ja, det vil sige, så nu har vi så en 4-cylinder. Har vi lavet højt ned? Ja, men jeg er herovre, vi har vores jordbiler. Det vi hører nu er sådan en tremolo 68. Men der er tremoloen altså pillet ud, så den skulle køre som en bil. Man kommer ud, og man får lov til at høre, at man ser det ude. Måske spørger man rundt på en eller anden forum, inden den siger, ja, men
jo og vise et billede indefra, og det ser sådan set fornuftigt ud. Så er ikke alt for meget, der er vandet af, fordi grundlæggende er Marshall meget, meget enkelt maskiner. Der er ikke ret mange komponenter, der skal til, så det man egentlig hører, det er de komponenter, hvis ikke kvaliteten rører, og det er først og fremmest kvaliteten med udgangsstraffen. Hvis den er original, så gør det egentlig ikke så meget, at der er noget andet, der er brændt. Så kan man redde næsten af alt andet. Så kan man redde næsten af alt andet. Så man forhører sig måske på et bord, måske svarer en som alle andre og siger, jamen det ser fornuftigt ud at købe den anden, og så får man bare ud at købe den, og prøver til at høre, hvor jeg har altså kun sådan en lille og lille børn, der sover, kunne høre sådan en lille net, når man kommer hjem. Man har fået sin første Marshall, og man kommer så hjem, og så kommer man i. Nu er det så ikke en base, det er lidt forvirrende måske, men det er, så siger vi, at jeg har været ude og købt sådan en program Superlease, den her. Så den er fra 55, ja. Den er fra 55, den er så lavet lidt yngre, eller lidt ældre, den her, så den står lige nu, så vil den sådan lidt være repræsentativ for sådan en 2-3-70 Superlease. Det er, hvad man kommer hjem med, det lyder sådan her. Det her kan vi kun se
skræmmeeksempel. Ja. Fordi det her lidt med at sige, at jeg giver 1200 enheder, som er en situation. Hvis vi nu prøver at plukke det til, det er det, jeg kan lære, som vi siger 100 år. Det er sådan, at vi har en ledning, der kan have det er en skide dårlig idé.
de bliver meget inkonsistente, og de begynder at skifte ud på komponenter. I Sørens 75 er min præst stadigvæk positioner og raske komponenter. Vi stopper ved 80. Ikke fordi der ikke bliver lavet udmærket raske forstærker efter 80, men det er da så selv jo højt her til. Og det blev så i 1980. Og i 1976, der begynder de. Finder Marshall ud af, at folk vil have mere. Folk vil have mere larm. Folk vil have mere gain. Ikke nødvendigvis styrke, fordi det, I har hørt her, den forbrænding, som Mika har stået og arbejdet med, det er simpelthen helt for stærkt. Det vil sige, det er også udgangspunkt. Hele lortet kommer simpelthen til. Og det bliver skidtet fra den højt. Kunne man ikke få mere af, for at få styr på udmænd? Og svaret på det er, at vi laver en 75-76, der er de første, og grund til, at vi fortæller det, det er, at det er den, som den her år, to inputs og en gain, preamp og master. Du kan ikke tage en beskrivning. De allerførste af dem, så en stor del ud som den her, de er ret sjældne, og de lyder ikke ret godt, fordi de er ikke helt på den kontekst. Og det er meget sjældent at kende, uden at der er nogen, der har lavet en til historien, det er kristne. Grunden til, at vi fortæller dem, det er, at det her, det er det, folk de siger, når de siger, der har de også en god problem. De kom to. Ja. Men de her, de begyndte sådan set i 78, Søren Ørnersen har en kombo, som står lige af det her, det er så 100 lader. Den kører så kun som 30 lader, og bare lige til jer. Folk siger, at de har gjort sig imod, og så den, de tænker på, det er den med frontbladet helt vejen i morgen, og med den her måde, findes faktisk 5-6 år før. Og der, så begynder der altså at få mere heldig i morgen. Så lad os se, den her betyder. Thank you.
det er rigtig godt. De fleste. Hvis der er nogen, der gerne vil høre mere om, hvad I lavede her, så skal vi være velkommen til at give den her til den stand. Nå ja, der er ikke nogen. Godt. Bare fordi, at vi kunne, jeg ved ikke, hvordan det går med den her. Den her? Okay, yes, jeg er med. Den ene side. Den ene side, ja. Ja, det er det. Den er vendet. Godt så. Nu har vi så lige været op i 80'erne, og faktisk er der en fariseer her, der er sneget sig ind. Det er 82. Men vi synes, at den også er pæn. Så den skulle jeg åbne. Stop. Kom ind i byen. Kom godt så. Okay. Nu skal vi ind til den. Okay. Godt så. Jamen, jeg vil sige, I er nødt ikke at høre, om I kan forsøge at lege den hænge. Tak. Fordi det her er faktisk Det kommer ikke til at høre. Det kommer ikke til at høre. Nej, du siger, at man er sur.